En ovn med dampskud er en stor hjælp i køkkenet. Udover ovnens traditionelle funktioner kan du tilsætte damp i tre forskellige niveauer, som gør det perfekt til stegning, bagning og genopvarmning af mad. Ovnen har et hæveprogram, der ved hjælp af lav temperatur og damp får brødet til at hæve på den halve tid. Dette giver et fyldigt brød med sprød skorpe og en saftig krumme. Her har jeg bagt to brød, det ene uden dampskud og det andet med dampskud. Resultatet er et klart bedre brød med en sprød skorpe. Anvender man dampskud i forbindelse med stegning, forhindrer dampen, at maden tørrer ud, samtidig med, at stegeskorpen bibeholdes.